Så vi skulle lave sådan en go-kart racerbil ting, som han gerne ville have, at han begyndte at kunne sende til Sydafrika, for der begyndte de at have ret mange kunder nede af sådan nogle rige folk og sådan noget, som der ville køre rundt i sådan nogle her i stedet for ATV'er. Så vi byggede sådan en, så vi skulle ligesom lave den her bil på en måde, så man kunne komme til at skille den ad og putte den ind i en enkelt størrelse palle, var ligesom en af pointerne. Med alt det her. Og der lavede vi så det her joint, som der gjorde, at man kunne samle den dernede. Og der her kan man så se noget omkring, bare ligesom mega kort og hurtigt, en animation af, at der ligesom bliver drabet den der nøgle, og det tager så også skyde de her tapper ud i hjørnerne, som gør, at bilen ligesom låser sig selv sammen. Og så lavede jeg også sådan en, hvordan virker det i virkeligheden faktisk, animation af det, som man ligesom så kan se her. Så det er bare lidt inspiration af, hvordan man måske kan bruge det til at forklare noget relativt komplekst på en meget simpel måde. Og så valgte vi også, og i takt med, at vi ligesom sad og modellerede hele den her bil og sådan noget der, så synes vi også, at den godt kunne tænke sig at blive lidt mere strømlinet og sej og hardcore og sådan noget der. Så vi valgte faktisk at give den et lille facelift. Så vi lavede sådan en one more thing. Så ja, det der var så lidt blandingen af lidt movie magic og så animationer fra Fusion. Så det er det vi kommer til at lære noget omkring. Så hvordan gør vi alt det her animationsnoget? Det kommer her i den næste drop-down menu, som vi ligesom har en animationer. Jeg har åbnet den her design, som I alle sammen burde have tegnet i løbet af den første uge, for hvordan man laver det her, eller den her Arduino-box. Og der har jeg før i tiden lavet en del de forskellige designs ind i, så hvis jeg går ind under min animation, så har jeg lidt forskellige ting at kigge på. Men lidt ligesom alt det andet, så får vi nogle nye værktøjer oppe i toppen heroppe, og så får jeg ned i bunden min animation timeline. Og så helt hernede, der har jeg mine forskellige storyboards. Så jeg har nogle forskellige storyboards, hvor det er, at vi kan kigge lidt på nogle, hvor man kan kigge lidt på at gøre nogle forskellige ting. Så hvis jeg prøver at afspille den her engang. Jeg skal lige frem og tilbage engang, kan jeg se. Sådan der. Og så prøver jeg at klikke play. Jeg ved ikke, hvad der foregår i den her helt præcist. Men der kommer også noget med en kasse der, og nogle forskellige skruer. Jeg tror, jeg lige skal tænde for den der. Så kan I se, at der bliver rykket på nogle ting. Jeg kan flytte på nogle forskellige ting og flytte nogle kameravinduer og lave nogle forskellige animationer. De to ting, jeg havde forberedt til jer i dag, det var den her unpacking-sekvens, jeg har lavet, hvor det er, at den viser lidt omkring, at man drejer en æske, og hvordan jeg skruer skruerne ud, og skiller det ad, laver noget opacitet på det, og laver et zoom-in. Og så lavede jeg også bare lige sådan en sjov lille en, jeg kalder component rain. Det skal ikke være der. Så hvis jeg klikker play her, så kan I se. Sådan en sjov lille video af ting, der bliver samlet igen på den måde. Så hvis vi sammen skal prøve at lave sådan en her, så det første jeg kommer til at gøre, det er, at jeg klikker lige ned på plus, og så spørger den mig i et nyt storyboard, så spørger den, skal jeg starte fra enden af den gamle, eller skal jeg lave en ny clean? Jeg vil gerne lave en ny clean version. Og så får jeg ellers mit timeline-vindue hernede.
Hvis der er nogen af jer, der før har prøvet at arbejde i sådan noget After Effects, eller Premiere, Blackmagic Designer, eller sådan noget her, så fungerer det rigtig meget lidt ligesom sådan noget keyframes, som simpelthen er, at jeg stiller mig et tidspunkt hernede i tidslinjen, og så stiller jeg mig der, hvor jeg gerne vil ende med at være. Så hvis jeg gerne vil ende med at være her, og jeg for eksempel ruller tilbage til starten, og jeg siger, at jeg gerne vil starte med at være her. Så skal jeg nok faktisk gøre det den anden vej rundt. Vi starter med at være her, og så rykker jeg mig 3 sekunder frem i tiden. Så rykker jeg mig derhen til, hvor jeg gerne vil være om 3 sekunder. Hvis jeg så afspiller det, så udfører den det kamera move, som jeg ligesom lavede hernede. Og i takt med, at jeg bevægede mig, så lavede den ligesom sådan et viewbox her. Hvis jeg rykker mig 3 sekunder længere frem, og stiller mig herover på mit camera view, måske zoomer jeg endda også lidt ud, så kan I se, at jeg har 2 camera views, hvor jeg, hvis jeg scroller langsomt igennem dem, så kan I se, hvor jeg startede fra, over til mit punkt nummer 2, og videre over til mit punkt nummer 3. Og det er egentlig den sådan grundlæggende princip for hvordan man arbejder med animationer. Det er, at man starter et sted fra, og så flytter man sig ligesom et sted hen i tiden, hvor det er, man gerne vil være henne. Det samme gør sig også gældende for, hvordan jeg kan flytte på ting, eller gøre ting, forskellige ting gennemsigtige og sådan noget. Så hvis vi skal prøve at kigge på den der unpacking video, så lad os prøve at se, hvad jeg gør i den. Så noget af det første, jeg gør, det er, at jeg flytter mig fra den ene side til den anden, og så begynder jeg at skrue skruerne op og begynder med låget. Så lad os prøve det. Så et eller andet startsted fra, det vil jeg gerne have er her omkring. Så sletter jeg den her, og så siger jeg 3 sekunder efter, der vil jeg gerne have blevet mig herover til. Jeg kan lige scrolle igennem det og tjekke, at det ser nogenlunde ud, som jeg gerne vil have det. Det gør det. Så vil jeg gerne flytte skruerne op. Jeg vil gerne have, at de er færdige med at være oppe i luften 2 sekunder senere, tænker jeg. Jeg kan flytte på de her ting tider senere i min timeline, så det er ikke så vigtigt. Men det er alligevel ret fedt at prøve at ramme det nogenlunde rigtigt til at starte med. Så det, jeg kan gøre her, det er, at jeg kan klikke på mine skruer. Jeg klikkede på M i øvrigt først for move. Og så kan jeg selecte de 3 components, jeg har. Og så kan jeg trække dem op i luften. Jeg tror faktisk gerne, jeg vil have dem til at gøre det sådan forskudt af hinanden. Så jeg vil gerne have den her over til at starte, og så den der til at være nummer 2, og den der til at være nummer 3. Så det gør faktisk, at jeg behøver lige at gøre det en lille smule forskudt af hinanden. Eller nej, det gør jeg faktisk ikke. Hvad kan jeg gøre? Ej, jeg gør det sådan. Vi gør det sådan her en af gangen. Så vælger jeg, at den skal 100 op i luften. Jeg kan ikke se den længere. Hvis jeg gerne vil se den, så kan jeg klikke på den her view. Så skriver den her: view is not recorded. Så det betyder, at selvom jeg flytter kameravinklen nu, så kan jeg godt flytte mig op, så jeg kan se, hvad jeg laver. Men den laver ikke et view hernede til mig. Den ændrer ikke kameravinklen. Det er bare en måde at arbejde lidt nemmere med tingene. Så lavede den det her move for mig. Og jeg vil egentlig gerne have, at det starter der, når det er mit bevægelse er slut. Så bevægelsen kan I ikke se lige nu. Så jeg klikkede tilbage i mit view her, så jeg ville godt kunne se det. Så den flytter sig rundt, og skruen flytter sig op i luften. Jeg vil også godt have, at den drejer rundt. Jeg vil gerne have, at den skruer sig ud af selve den der. Så det kan jeg gøre ved at klikke igen på move, og så kan jeg klikke på det her rotate håndtag, og så kan jeg skrive 360 gange med 10 for eksempel, og klik enter. Så får jeg også en rotation hernede. Og sletter lige den der, og så kan I se, at hvis jeg scroller igennem den her, så roterer skruen faktisk rundt, mens det er, den kører opad. Jeg gentager lige det samme for dem her. Jeg kan gøre det i et go, så jeg kan klikke 100.
360 gange 10. Så tager vi den sidste. Det bliver lige til 1000. 100. Oh, og det var også den forkerte retning. 0. Den der. Det skal være 100. Og så skal min rotation være 360 gange 10. Så. Og tilbage til mit originale view. Så hvis jeg scroller igennem min video, så kommer de op. Nogle af dem starter lidt før nogle andre, det er fordi de starter lidt tidligt hernede på tidslinjen. Så det kan jeg lige starte med at rette. Hvis jeg klikker Ctrl, mens jeg vælger dem, så kan jeg få lov til at redigere flere på en gang. Og så synes jeg, jeg mangler en rotation, kan jeg se. Jeg har to rotationer, men tre moves. Så mangler åbenbart en rotation på den sidste der. Så det kan jeg lige gå op og gøre. Så der. Og så vil jeg gerne have dem til at gøre det for skudt af hinanden. Så jeg vil gerne have det til at starte med en skrue, den der var derovre, så den der, og så den der. Så jeg kan egentlig bare tage og lige selekte mine ting hernede, og så kan jeg lige forskyde dem lidt af hinanden. Så jeg har tænkt mig lige at forskyde dem med et sekund. Sådan cirka i hvert fald. Sådan der. Og så kan I se, hvis jeg afspiller det her nu. Jeg får den effekt, jeg gerne vil have. Mm-hmm. Er det forståeligt? Ja. Der er i hvert fald en, der har forstået det. Det er super. Nå. Så vil jeg gerne gøre det samme med min låg. Her. Så jeg har egentlig tænkt mig at tage låget. Og jeg vil starte med at tænke mig at flytte sådan 2 sekunder længere frem. Så tager jeg flytter mit låg. Det vil jeg gerne flytte 75 op. Jeg tror, måske kun 50. Jeg vil gerne have en effekt af, at nu åbner låget sig og bunden sig. Og de gør det ligesom samtidig, så de går ligesom fra hinanden igennem æsken her. Er lidt min hensigt. Fik jeg rykket på kameraet, så jeg fik sådan et nyt kamera-view her. Det kan jeg lige starte med at slet. Så tynder lige den her. Not recording. Og så kan jeg sige minus 50. Så kommer jeg herfra til. Scroller lidt ned i min tidslinje. Tjekker min video ser ud, som jeg gerne vil have det til at være. Skruer skruerne ud. Og skiller sig ad. Så tror jeg egentlig gerne, altså hvis jeg kigger lige her på den her samling af æsken, så lige der, der er Arduino, den kan jo ikke komme ud af kassen sådan der. Så jeg vil faktisk gerne vinkle min Arduino, inden at jeg tager den ud. Så jeg vil gerne starte med ligesom at kunne vinkle den. Og så så man ligesom får sådan en skub ned i effekt. Jeg kan godt lave den effekt efterfølgende og så sætte den ind her. Så det har jeg egentlig tænkt mig at gøre nu. Så jeg har tænkt mig, fordi at Arduino består af vanvittigt mange komponenter, alle de her små modstande og pinheaders og chipset og porte, alle sammen er en komponent, så kan det godt være lidt svært at vælge den. Så derfor vælger jeg at vælge den her over fra mit projekt 3. Og der klikker jeg på hele Arduino Uno'en for at få valgt alle tingene på en gang. Så har jeg muligheden for at flytte mit pivotpunkt. Jeg synes egentlig, jeg godt kan lide det lige nu, men jeg flytter det lige for at vise en skyld. Så kan jeg klikke på et nyt punkt, jeg gerne vil have den til at pivote omkring. Så et godt punkt at pivote omkring kunne fx for mit vedkommende være midten af denne her streg der. Så klikker jeg lige check. Sådan, så er det nye pivotpunkt sat. Jeg går tilbage til det frame, jeg faktisk er i. Sådan der. Og
Så vinkler jeg lige Arduino lidt. Sådan der, 25 grader. Det er nok meget passende. Og jeg kan også lige rykke den lidt tilbage. For ligesom at lave sådan en tag ud effekt. Så hvis jeg kigger på mit video af det, så passer det ikke helt endnu. Cirka her vil jeg gerne lige prøve at ændre noget. Der vil jeg gerne, have den der kasse til at flytte sig lidt senere. Jeg skal have låget af først. Så jeg vil gerne have låget af og kassen til at flytte sig lidt senere. Det ser meget godt ud. Og så cirka her, mens kassen stadig er i bevægelse, kan jeg se, der begynder jeg allerede nu at rette min Arduino op. Jeg flytter de 25 tilbage, og så kan jeg ikke huske, om det var 10 frem, eller hvad det var. Det ligner altså meget godt. Og jeg tror, jeg flytter de to lidt. Herud til. Sådan der. Og jeg tager lige og sætter kameraet til og klikker play. Det synes jeg selv er meget fint, af en lille animation af, hvordan man måske kunne skille sådan et projekt ad igen. Det vil også være sådan en slags billeder her, jeg vil tage. Jeg vil også gå herind, hvis det var, jeg skulle tage billeder til min rapport af IKEA. Der får man rigtig meget sådan nogle billeder af, hvordan et projekt for eksempel er samlet. Og det kunne meget vel se sådan her ud. Og der vil jeg tage billedet herinde fra. Og ligesom vise dem uden at jeg kom til at spolere noget. Jeg behøver ikke at lave om i mit design for at lave et exploded view. Når jeg går tilbage her til igen, så har jeg ligesom stadigvæk mit generelle design. Men hvis jeg gerne for synlighedens skyld vil vise, sådan her samler man ting og gør ting, så kan jeg gøre det. Man kan også hvis nok... Ja. Jeg kan ikke huske. Jo, der. Man kan sige show all trail lines. Så kan jeg faktisk også lave sådan nogle linjer for hvordan tingene bliver samlet, hvis man har lyst til at have det. Det synes jeg personligt ikke selv så godt om, men det kan man gøre. Yes. Og hvis vi så lige skulle lave sådan en hurtig komponentregn, som jeg havde her, så er der vanvittigt mange komponenter at flytte på. Så I kan se, at jeg har ligesom lidt sådan et vandfaldssystem i min hierarki her. Og I giver også måske en fornemmelse af, hvor mange komponenter der faktisk er at sidde og flytte på. Så måden, jeg har gjort det på, det er, hvis jeg lige creator en ny timeline her. Så det første, jeg har gjort, det er, at jeg ude i mit startpunkt herude, der har jeg skjult alt det, jeg ikke gad at have. Jeg gad ikke at have skruer og bokskasser og sådan noget der. Hvis jeg skjuler ting ude i min timeline her, så får jeg faktisk et punkt, så at nu skjuler den det faktisk i videoen, så hvis jeg klikker play her, så når den rammer det punkt der, så vil den skjule den. Og jeg har også en mulighed for, hvis jeg hopper på det, så kan jeg se, at jeg får sådan en lille trækpil, og det er muligheden for at lave et fade. Hvis jeg gør det, så kan I se, at jeg ligesom fader kassen ud. Så fik I også lige det med. Jeg har bare tænkt mig at skjule alle tingene her. Og så har jeg tænkt mig at starte med alle mine komponenter oppe i luften. Så jeg starter med at gå isometrisk til værks. Og så fandt jeg en under komponenterne her. Jeg kan se, at det her det er selve det nederste board. Alt andet vil jeg gerne have til at komme op i luften. Så jeg tager bare shift selector ned igennem alle tingene, og så flytter det bare op i luften. Jeg tror, jeg flytter det også 100 op måske. 150. Op i luften.
Sådan der. Og så gik jeg, hvor lang tid jeg gerne vil have, hver enkelt del skal være om at komme ned. Så jeg sagde et sekund for mine. Det er ligesom den tid, det tager fra at komme fra toppen og ned til bunden. Så gik jeg heroppe under Transform. Og så havde jeg en, som der hedder Restore Home. Jeg tror, jeg skal vælge alle dem der faktisk først. Sådan der. Og klikker her og klikker Restore Home. Så kan I se, at jeg fik en liste hernede af med alle de moves, som jeg havde. Og så var det ellers lidt af en opgave at lige sætte sig ned og trække dem alle sammen. Så det er, at man får den effekt, som man gerne vil have. Men hvis jeg lige starter bare her med de første 10, så kan jeg lige vise jer, at det var bare det, jeg har gjort. Sådan der. Så et lille eksempel på, hvordan jeg har gjort det. Der findes også en funktion heroppe, der hedder Auto Explode One Level eller Auto Explode All Levels. Det er en måde, hvor Fusion laver et get på, hvordan den skal lave det, vi kalder et Exploded View, som ligesom er, den automatisk selv skiller tingene ad. Jeg vil, altså I bør prøve det, men bør helst prøve det i et sted, hvor der ikke er lige så mange designs, som der er her. Her der er der jo ikke 30-40 komponenter, som den skal prøve at regne ud. Går hen til hvad, og hvis det er all levels, så skal den også have alle dem herinde med, for eksempel, der ligger inde i kontakten. Så det er, jeg har ikke tænkt mig at klikke på knappen nu, fordi det tager altså en del tid på computeren at prøve at generere det. Og min erfaring er, at den gætter i 99% af tilfældene ikke rigtigt til den vej, jeg gerne vil have det til at være. Men I må da hjertens gerne prøve det, jeg vil fortælle jer. Jeg kunne lige hurtigt huske at sige det i hvert fald. Og når man så har siddet og lavet sin video færdig, og man synes, at nu er den egentlig fin og pæn, så vil jeg anbefale, fordi man jo ikke er i sit rendering workspace mere, lige gøre tegningen lidt pæn, så hvis jeg trækker mit timeline-vindue her væk, så kan jeg gå herned og vælge Visual Style, klik Shaded, og jeg kan vælge at klikke på, kameraet er allerede perspektiv, tror jeg. Man har også nogle forskellige environment modes, hvis man nu gerne vil vise noget, som var mere lyst, så kunne man vælge sit dark room i stedet for, hvis man gerne vil have den, men man har ikke lige så mange muligheder, som man har ellers. Så kan jeg trække den her tilbage ned, så kan I se, at jeg får sådan en lille grøn streg, og lukke den fast igen. Så klikker jeg ellers bare på Publish. Så siger den, vil du gerne gøre det med Corin storyboardet? Ja, det vil jeg gerne. Klikker OK. Og jeg kan personligt godt lide at tjekke den her. Den gider jeg helst ikke have på. Jeg gider helst ikke have gemt min videoting i clouden. Jeg vil bare gerne have den ud på mit skrivebord. Og den skal bare ligge sidde på min desktop. Så hvis jeg klikker Save, så kan I se, at den kommer til at gå videoen igennem i baggrunden. Sådan i et lidt langsommet udgave for at prøve at få så meget data med, som den overhovedet kan. Og når det så er sket på et eller andet tidspunkt, jeg har stødt hjemmefra, så ligger der en MP4-fil herude, som indeholder videoen af, og man samler sine ting, som ligesom er lidt mere ren og clean i modsætning til at sidde inde i Fusion Workspace'et. Og her der er det jo bare videoformat, så hvis der er nogen af jer, der er gode til at videoklippe og sidde i alle mulige andre videoprogrammer, så kan man jo tage alle mulige frames ud af det her. Den video, vi lavede af den der lille go-kart, det var egentlig bare en stor pærevælling af alle mulige forskellige klip, og så klippede vi alting eksternt i et andet program, for at få det til at være så godt som muligt. Så ja, det er animations spørgsmål. Det var jeg så her i videoen, du lige viste her, på dit skrivebord. Mm. Der kunne man se, og også hvis man var i selve Fusion, der kan man allerede se skyggen af nogle af de ting, der falder ned. Ja.
Er det noget, man kan gøre noget ved, eller skal man bare vælge en anden baggrund? Du kan bare slå sjældent fra. Man kan godt vælge det herinde, hvis man klikker i Visual Style, så i Environment, eller... Nej, det er Ground Offset Plane. Hvis jeg klikker på den, så står der Adaptive lige nu, og det er derfor, du kan se, den flytter sig, fordi den adaptivt flytter sig i forhold til komponenterne. Så slår jeg det fra, og lægger skyggen lidt længere ned, så bliver den låst, den skygge der, så kommer den ikke til, så kommer du ikke til at kunne se den bevæge sig. Nej, men det er mere det, at man kan for eksempel se skyggen af den ene port, den port der falder ned til sidst, den kan man allerede se her fra starten af. Ja. Så hvis man for eksempel vil lave et eller andet, det ved jeg ikke. Jeg tænker bare, hvis man vil lave det som en overraskelse eller et eller andet, så er det sådan lidt en giveaway. Jeg forstår dig. Ja, jeg kunne have valgt, i stedet for at flytte alle mine ting op i luften, altså jeg flyttede dem jo bare ud af frame for at få dem til at forsvinde. Jeg kunne have gjort det, at jeg satte deres opacity, eller jeg kunne få dem til faktisk først at vise sig, når det var, at det var slutningen af det alt sammen. Så hvis jeg lige går tilbage i mit første storyboard her, og vælger alle tingene her nedad, og sletter dem, for lige at gøre det en gang til. Jeg vil ikke bare slette dem alle sammen. Jeg laver lige en ny. I frame 0. Så da jeg startede med at sætte dem op i luften derop, så startede jeg med at bare vælge dem alle sammen. Og flytte dem 100 op, eller 150 op, flyttede jeg dem. Og jeg kunne også vælge, at jeg bedte dem alle sammen om at være not showed. Sådan der. Og så kunne jeg flytte mig der et sekund ud i videoen, og så kunne jeg sige, at alting skulle nu blive showed, og det skulle restore home. Så får jeg bare dobbelt så mange hernede, kan du se. Men hvis jeg så gik i gang med at flytte dem sammen. Ah, det kan jeg godt se. Så får jeg det resultat, som jeg gerne vil gå efter. Jeg skal faktisk have det med til at være ude i starten, kan jeg se. Nu fik den overarbejde, fordi den synes, den skulle slette alt det der. Min computer. Men ja, det vil være en måde at løse det problem på. Super. Så ja. Er der nogen andre, der har noget at sige? Nej, så tror jeg bare, at det er tilbage til jeres egen tegnearbejde og få styr på sådan nogle ting.